Det er afgørende for tilliden mellem LMS og vores mange samarbejdsskoler, at vi kan garantere et koncertkatalog på højeste niveau, både i forhold til musik og formidling. Derfor har LMS faktisk helt siden starten i 92 haft et uafhængigt fagudvalg til at udvælge de musikgrupper, der skal på turné. Udvalget består af seks kompetente fagpersoner fra forskellige hjørner af musik- og skoleverdenen. I videoen her ser du et sammendrag af et 11 timer langt fagudvalgsmøde, hvor over 350 ansøgninger blev skåret ned til 100. Så velkommen til fagudvalgsmødet. Og velkommen her til et par tidligere medlemmer, som kan fortælle om det store arbejde udvalget gør. Jeg sidder jo og repræsenterer aftager-siden, det vil sige kunden i den sidste ende, det vil sige kommunerne og folkeskolen. Så jeg trækker på min 25-årige erfaring som musiklærer og udviklingskonsulent i folkeskolen og ved, hvad det er, der virker på børnene ude i folkeskolerne. Jeg er rytmisk øh, saxofonist og klarinetist og går meget op i at skabe originalmusik. Og det er ligesom det med det, øh, jeg prøver på at tale de udøvende kunstners øh, stemme i fagvalget. Jeg har selv oplevet at komme ud og spille koncerter med, øh, med noget, som børnene ikke anede fandtes, og som de virkelig godt kunne lide. Og det sidder det, det selvfølgelig i mig. Det er jo noget med at gå ind og læse først ansøgningen, og sætte sig ind i, hvad er det for nogle kunstnere det her, hvad er det, de gerne vil med deres koncert, og hvorfor er det, at de gerne vil lave lige præcis skolekoncerter med deres orkester. Og så er det ind at lytte på de forskellige lydfiler, som de har lagt ved os. Og så er der nogen, der også har lagt video ud, og det synes jeg er rigtig dejligt. Så, så den skal jeg også ned og kigge. Så det kan, det kan hurtigt komme til at tage lang tid per, per ansøgning. Når jeg sidder og udvælger, så har jeg sådan uh, tre parametre, som jeg tænker på, når jeg skal finde frem til uh, de orkester, som vi vil have med på turnéen. Det ene det er kunstnerisk uh, kvalitet, jeg går ind og kigger på. Det andet det er evnen til at kunne performe og nå publikum, alt efter om det er klassisk eller rytmisk stille eller vildt, så er der stadigvæk en evne med, med at kunne præstere. Så den pædagogiske vinkel er også på. Og det sidste det er øh, at sikre en mangfoldighed, øh, både genermæssigt og koncertformæssigt. Det er vigtigt, at der er høj kvalitet på, på alle områderne. Det skal være høj kunstnerisk kvalitet, men det skal også være nogen, der kan formidle deres musik til børnene. Jeg synes, det er vigtigt at finde dem, som vil ud og sige noget, som, øh, ja, som virkelig vil noget. Og nogle gange så oplever jeg, i de her fagudvalgsmøder, at vi kommer ind i nogle, nogle diskussioner om hvad der er godt og skidt, hvor det virkelig bliver tydeligt, at det er godt, at der er fem eller seks medlemmer, og vi kommer fra forskellige baggrunde. Ja, apropos seks medlemmer med forskellige baggrund, er det faktisk sådan, at LMS netop nu mangler to nye medlemmer i fagudvalget. Måske er det dig eller en, du kender. Vi kan love, at næsten uanset hvor velbevandret du er i musikverdenen, skal du nok få nye musikalske oplevelser. Vi kan også love gode diskussioner og et nyt og spændende netværk. Og så kan vi love, at du kommer til at gøre en forskel. En kvart million danske børn ser hvert år en af LMS' skolekoncerter, og du kan være med til at sikre dem et godt møde med det danske musikliv. Se mere på lms.dk og tøv ikke, for der er ansøgningsfrist allerede på søndag den 30. april.